Ja, god dag og velkommen til at se på Kuk. Vi er to grønlandske tvillinger inde i studiet i dag. Og hvad hedder I? Linget Salgin. Okay. Hej og velkommen til jer. Så Linket og Salking. Eller... Ja. Nå, men hvorfor er I så herinde i dag? Hej, en special gengade her. Jeg får hele. Ja. En special gen var silek. Har du lov til mækken sig for en ilutter? Hej. Slutning. Højre. Du vil ikke søge klipse i lokker i vej. Hornit os. Acceptisen er nok i hver dag. Okay. Nå, men det er så en dejlig beskæftigelse. Arbejdet er logisk nede hele. Hun er nede her vej. Næring af filmen så eksisterer. Udgæst nu stifer fedt editørs. Hun er vi ude at snakke som grund. Og mange af film. Torgis bliver så frokest dag. Okay. Og hvad er så din mening, Linget? Hallo, for det så fedt, hvor han nu fik af med. Hvor søbelinen den her. Det er nok nemlig mig. Hvad, kan I ikke tale dansk? Nej. Ved I hvad? Jeg tror lige, jeg vil gå ud og få mig noget frokost. Og så kan I sidde her. Og så kan I bare slukke, når I har lyst, ikke? Ja, hej. Hvor vi sagde sådan, hvor clever et nu gav. Vi ved så her. Sutter. Sut. Sut. Jeg du synes, at blogis bliver orkestager. Så ude med vis. Jeg slår ud så langt næsten. Snart rypslagro. Nimmer så. Har slagen. Så det er løs nu måske ikke kundes. Så syr for bukken i min nærm. Så live sit hej. Hvor gik uden i lokken af. Så rullen er uksam. Sup. Hvor inde i det hvor inde Linit. Så rullen er lige sap. Hallo, men så her. Så præcis du til Fiskland. Så præcis du til Føf. Fiskene, henne. Eller blinde sand er vel over. Så præcis du til Fiskland. Jeg vil kun lille gerne her du vinder. Ses!